Nu fik jeg lige et opkald fra Egmont, hvor jeg så forklarer det, der måske kan være problem. Det er, at jeg lavede en del parfumeflaske, flakons og navne. Og lavede konceptet til Euroman, Eurowoman, på samme tid som Kennedy lavede George-magasinet. Jeg havde lidt med det at gøre også. Og måske betød det mere derover, end det betød her. Der er også nogle andre magasiner, jeg har været lidt ind over, men Euroman er ligesom mit koncept. Og det, der så sker, det er, at der er nogen, der løber med ideen og laver bladet og bruger de der annoncekontakter osv. Men spørgsmålet er så, om de annoncer og de parfumer er fra det rigtige selskab, eller om det er pirater. Altså om det er piratflakoner og piratreklamer. Ikke? Og der er en risiko med det, fordi at man får kontakt med måske selskaber, man ikke har lyst til at have kontakt med. Ikke? Og så er der det der med, at ifølge Esbjerg Kommune og ifølge så har Egmont Fonden givet 5,7 millioner til Lær for Livet, som er en social fond, og den har så givet penge til Alex. Og der begynder at være sådan lidt misbydet, ikke? Fordi at hvis Egmont både skulle have ligesom, opkøbt noget, som jeg egentlig har rettigheder på, har de så betalt 5,7 millioner, jeg skulle have haft for at komme fri af noget ophavsret, eller har de duperet, altså korrumperet Esbjerg Kommune 5,7 millioner? Eller er det over ved Susanne Bier? Er det Susanne Biers 5,7 millioner, eller hvad er det? Så jeg forklarer lige ganske kort, hvad det går ud på, og så opfordrer jeg til, at man tjekker altså de annonceindtægter, man har i Euroman, det kan være på parfumeflakons og så videre, at man tjekker, at de selskaber egentlig hører til det rigtige selskab. Altså, at det ikke er en eller anden kineser eller en eller anden kopimarkeds annonce. Ikke? Fordi det er meget store pirat ting, der foregår nogle gange. Det kan også være sko eller tasker eller handel med ulovlige dyr eller et eller andet. Ikke?